Kernen i Stakis arbejde, det handler om at styrke virksomheders identitet. Og vi arbejder ud fra en model, som handler om kultur, om design og om kommunikation. Vi undersøger virksomhedens kultur gennem antropologiske studier og gennem interviews. Og det gør vi, fordi vi gerne vil vide, hvad det er for nogle særlige styrker, hvad det er for nogle evner, en virksomhed har, som adskiller dem fra andre. Vi kalder dem autentiske styrker. Det er dem, vi baserer al vores kommunikative og designmæssige arbejde på. Den næste del af modellen, den handler om design. Det er vores baggrund, og det er den arv, vi har med os, fra jeg startede virksomheden. Og oprindeligt, der handlede det om grafisk design og formgivning af logoer og udvikling af websites. Men i stigende grad er det blevet også til rumligt design og digitalt design, hvordan man udvikler alle de interaktionssteder, hvor man møder en virksomhed. Og i dag arbejder vi også meget med konceptudvikling, hvor vi udvikler forretningskoncepter, og så udvikler vi nogle af de services, som virksomheder leverer til deres kunder. Så det er altså alle de interaktionssteder, alle de steder, hvor man kommer i berøring med kunderne, at vi hjælper med at udvikle identitet. Vi skaber med andre ord en identitet, som både er med til at give medarbejderne en mental retning for de handlinger, de gør i hverdagen, og så er det med til at præge, hvordan hele virksomheden bliver opfattet i markedet. Den sidste del af vores model, den handler om kommunikation, og det er både, hvordan man eksternt udtrykker sig over for markedet, men også, hvordan man iscenesætter virksomheden internt over for medarbejdere og over for ledelsen. Når vi taler om kommunikation, så tænker vi ikke bare i kampagner, der handler om film og om annoncer. Vi tænker faktisk lige så meget i strategisk kreativitet. Det er alle de initiativer, alle de aktiviteter, alle de fornyende handlinger, som gør det klart både over for omverdenen, men også over for virksomhedens egen kultur, hvad det er, man står for. Hvis vi vender tilbage til den del af vores model, som handler om kultur, så er organisationskultur ikke kun noget, vi undersøger gennem antropologiske studier. Det er også noget, vi prøver at påvirke. Hvis man for eksempel vil prøve at tiltrække flere medarbejdere til sin virksomhed, eller hvis man vil tegne en skarpere profil til omverdenen, så er det nødvendigt, at man prøver at målrette kulturen imod det billede, man vil tegne. Og det vil sige, at vi prøver at hjælpe virksomheder til at præge deres kultur og forandre deres organisationskultur, sådan at man tegner en stærkere identitet både internt, men også eksternt. Det vil sige, at kulturbegrebet er afgørende for vores måde at arbejde med både design og med kommunikation. I Stakis arbejder vi både med store og med små kunder. I øjeblikket arbejder vi med et stort projekt for busbranchen i Storkøbenhavn, der handler om, hvordan buschauffører opfatter sig selv, og hvordan hele buschaufførjobbet er iscenesat og opfattes af omverdenen. Og så prøver vi at finde frem til de styrker, som måske ikke er klare og som ikke er kommunikeret godt nok, for at iscenesætte, at buschaufførjobbet faktisk er et godt job. Vi gennemfører også små projekter. Vi arbejder med uddannelsesinstitutioner, og for eksempel har vi arbejdet med højskoler, hvor vi har hjulpet dem med at blive sikre på, hvad deres styrker er, og hjulpet dem med at udtrykke deres identitet. For Novozymes, der har vi arbejdet med employer branding, og vi har hjulpet virksomheden med at sætte fokus på deres grønne identitet, altså hvordan de bruger enzymer til at hjælpe verden til at blive et bedre sted. Og det har resulteret i en messestand, hvor vi dels har sat et levende, stort figentræ, og vi har lavet grønt græs vokse op igennem gulvet for at vise, hvad det er, de står for. Vi har hjulpet Uki med at forandre opfattelsen af, hvad en farveprinter er for noget. I stedet for, at det bare er en grå plastikkasse, der skal gemme så langt væk som muligt, så har vi gjort det til et designobjekt og gjort det til noget, der skal være en del af en farvestrålende indretning. Så i Stakis, der handler identitet ikke kun om logo og websites. Det handler om de processer, der gør, at man finder frem til sine styrker, og som gør, at man kan udtrykke, hvem man er over for markedet på en overbevisende måde.